Ikke fast, der ikke skal stå en fisk her. Ja, for 2 minutter siden, der var det rigtig fantastisk vejr. Men det er det faktisk også nu. Vi har brug for alt det vand her. Både til vores afgrøder og... Så! Ja, har vi sgu fisk her. Wow! Fedt! Fedt. Det er vist en laks. Ej, det tror jeg, det skulle vist bare en god hav også. Den er fin, den er. Den er rigtig super, super fin. Akrobat. Ja, tak. Fedt. Nej, den er fin. 55 cm. Tak.